Hej. Man oplever altid et problem, når man skal have sit billeder fra Lightroom og så over på Instagram. Jeg har tidligere gjort det, at jeg eksporterer mit billede, lagde det over i en Dropbox, hvor jeg så derfra på min telefon delte det på Instagram. Lidt besværlig proces, lidt langstrakt proces. Jeg har fundet en meget nemmere måde nu. Jeg har fundet et plugin til Lightroom, der gør, at det er meget nemmere. Så jeg faktisk direkte kan bare trække et billede ned på plugin, på udgivelsesplugin eller publishplugin, og så kommer direkte på Instagram med det samme. Så det er faktisk noget, jeg har arbejde lidt med og cykle lidt efter og fundet, så det er jeg faktisk glad for, og det virker meget godt. Pluginet finder man på hjemmeside, der hedder lrinstagram.com, og så er pluginet hedder lr-instagram. Pluginet skulle være gratis, dog er det på shareware-basis, så man kan man lige programmet, skal man betale for det. Men går til download-sektoren på. Og så kan vi se her, der kommer en eller anden frem. Jeg har ikke oplevet det. At skulle have noget problem, men derfor kan det godt være. Og det kommer sikkert. Det er sikkert rettet på en eller anden update. Man trykker download. Og gem. Og så er det på min. Så er downloadet nedvist, jeg trykker lige vise download, og så henter jeg, går jeg over og viser det. Og her er mit plugin så downloadet. Det jeg gør ved plugins, dem gemmer jeg altid i en speciel folder, så jeg har styr på dem, så jeg ved hvor det ligger hen i verden. Og denne folder, den er egentlig bare udviklet sig lidt gennem tiden. Hvor alle mine Lightroom plugins og presets ligger i den folder her, så gør det også meget nemmere for mig at tage backup af dem alle sammen. Så det gør jeg følger lige plugin over i det katalog, det har gør den meget hurtigt. Jeg lukker de to ned, går ind i Lightroom igen, og jeg går op i menuen og finder min plugin manager. Her skal jeg så installere den over, for den er her ikke. Så jeg trykker tilføj eller add. Og så vil jeg gå ind og finde min Lightroom plugin på der, hvor jeg gemte den. Det kan så være tilfældigt til alle andre mapper, men jeg har valgt den her. Og jeg vælger den der, og så jeg vælger mappe. Og den er installeret med det samme. Og jeg trykker done. Og jeg kan nu se herovre, den er kommet frem. Herovre. Så skal den, som plugin, skal lige sættes op for at virke. Jeg klikker på setup herovre. Jeg skal indtaste mit login. Og så vidt jeg husker, så er det sådan. Så har jeg password, sådan her, så får vi til venner og se om vi kan logge ind på Instagram med det. Det kommer der en besked om lige her, og hurtigt se, jeg er inde, og jeg kan så se mit brugernavn på Instagram, hvis I vil følge mig. Og så hernede under preferences er der sådan en upload, det er standard, jeg har beholdt den, og så står der her. Når man flytter eller sletter et foto i upload-sektoren, så sletter den ikke på Instagram. Det kan man sætte op til der. Og man har en eller anden border på, eller vil man være sikker på, at det bliver de firkantede billeder, så kan man klikke her. Jeg kan godt lide det fulde billede, der er der, så det har jeg valgt.
Det vil jeg vælge, når man som har en border eller en ramme omkring sit billede, kan man vælge, om man skal være hvid eller sort. Jeg har ikke valgt nogen. Instagram caption. Det kan man vælge her. Det kan man faktisk få programmet til, og man kan vælge ikke, man ikke skal være nogen. Man kan bruge den title, man indskriver i Lightroom, det kommer faktisk her. Du kan skrive den her. Så er det faktisk den, du bruger. Og caption, så er det faktisk det felt hernede, den bruger. Du kan bruge noget, der hedder feltet af hashtag, som ikke fremgår over nu, men det får jeg frem. Og så kan man vælge at bruge en kombination af titel og hashtag, og caption og hashtag, og custom template. Det vil sige, at man skal indtaste, hver gang man uploader billedet, eller sådan et går op, skriver noget herinde. Det vil sige, så kan man gøre det her, så gør den det faktisk selv. Så kommer der ingenting mere op. Jeg vælger caption, hashtag. Og hernede der vælger jeg sharpen for screen, og jeg vælger en standard. Jeg kan selvfølgelig vælge watermark med billeder, det har jeg valgt ikke at gøre. Jeg har faktisk en anden plugin, jeg bruger til watermarking. Det gamle, men den kom vi ikke længere ind på. Jeg trykker save her, og så er det faktisk skilt. Så vil jeg have billedet af min niece her op på Instagram, så kan jeg bare trække billedet ned her over. Og så vælger publish. Så kommer der automatisk op på Instagram. Men for det er vist før med at caption og hashtag, så er der faktisk her i den her metadata, og når man står i Lightroom nu, modulet på i Lightroom, så kan man faktisk vælge her i den her dropdown, der hedder default. Der er faktisk kommet en ny en, der hedder LR Instagram. Så en tryk, klikker man en gang på, så kan man faktisk komme her, man kan indtaste caption og hashtags herover automatisk. Så kan jeg skrive en jæse, liggende i penge køje, og så kan jeg sætte en masse hashtag, kan jeg skrive søn Niese, fræk, Niese, og ja, det er jo det herovre. Så for at få billedet over, så kan man kan faktisk gøre nogle flere ting. Jeg vil vise, man kan faktisk gøre den her til target, og så kan man trykke på, hvis jeg husker, så er det B. Det var det ikke. Jo, det var det. Så er det faktisk kommet, så er billedet faktisk kommet over i Target Collection her. Jeg kan også vælge at gå ind i min, gå i Good View, og så markerer det, så trækker det over. Kommer det også over. Så det gør faktisk det samme. Og det er så gå ind her, man går ind og vælger Publish Now. Men hvor man højre klikker, så går man på Publish Now. Og så går det lidt, og så går det faktisk direkte på. Så nu er det på vej på Instagram. Så kan jeg gå på Instagram og kigge. Så er det lige nye Instagram.com. Gå på Instagram, nu er jeg lige ind med. Og jeg logger lige ind her. Så
Så skulle den gerne komme op her. Og her er billedet, der lige har uploadet til Instagram. Og hvis jeg vil have andre billeder, jamen så går jeg selvfølgelig bare i Lightroom og gør akkurat det samme igen. Jeg kan vælge nogle af de andre her, de er så ubehandlede billeder. Ja, for eneste jeg har behandlet det her, det er det billede i det her katalog. Der er nok nogle andre, der også kunne være gode at behandle. Det har jeg ikke fået gjort endnu. Men det var det, jeg lige ville vise i dag.